skal vi sammenligne et normalt målbånd med målbånd og fingerspids og se hvad der går hurtigt. Så lad os sige at vi skal sætte 3 streger. Et på 40, et på 60 og et på 80. Se hvor lang tid det tager. Så først så prøver vi lige med smart målbånd og fingerspids. Sætter den 140, 160 og en på 80. Så hurtigt det. Og så lad os prøve med på normal vis. Det der. Så lad os sige, den er i lommen. Så sætter vi tid på 3, 2, 1 nu. Så skal jeg bløre den for. Så skal jeg lige ned og finde målestokken her. Og målbånd. Så skal jeg putte den der. Så låser jeg den. Så putter jeg den på 40, 60, så 80. Så skal jeg blive ned igen. Så skal jeg fjerne den her.